Hej. Skyld os penge. Vi skal have dem nu. Det skal være lige nu. Det ved jeg også godt, og det er også lidt noget lort det her. Men jeg lover, at jeg skal nok få penge så hurtigt som muligt, så snart jeg får dem skaffet. Det skal du nødigt gå ud over nogen, du holder af. Skal jeg tro, hvem jeg holder af? Smid det i våben! Smid det! Smid det!